Hvad så, Mr. Ole Kist her, og velkommen til en anden Present Architect video. Velkommen til. Jeg ville have lavet sådan en serie lang tid. Vi har endelig fået mig taget sammen til at gøre det. Og som I kan se her, så kører det allerede for os fængsel. Der er en del ting, som der allerede er blevet lagt ind. Men vi mangler det lys. I kan også se, det begynder også allerede at blive mørkt og sådan noget. Så vi starter med at lave alt det interiør, der skal være herinde. Og vi starter lige med, at som sagt, den skal være blå, fordi det er administrativt. Så vi sørger lige for, at den her den bliver blå. Så gør det ind i os. Bum. Så nu kommer alle vores materialer til at den blå. Så, så er det bare der. Jeg skal bare lige fikse noget frame rate issues, fordi der er mange programmer åbne. Fair enough. Det er den samme dag, så det er stadig den samme solvand. den er tom nu. Jo. Alt har den inde. Okay. Så I kan se her, alle de her små garbage poser her med de gamle stykker modstande bliver efterladt nu. Så det er nok på tide, at vi lige laver et hurtigt midlertidigt garbage area. Bare lige for at de ligger og samler sig ind i bygningen og sådan noget. Så vi laver lige garbage area, og så flytter det automatisk alle de der ting derover. Inde i bygningen, however, der skal vi lige have lavet nogle rum og sådan noget. Så vi starter lige med at lave. Det her er lidt sådan til min foreman og noget. Der starter vi med at lave en indgang. Der skal være lidt større end den der, fordi jeg skal bruge indgangen til noget. Den skal bare være så stor som det der. Sådan der. Og vi glemte at... ja, vi glemte at pause det, det gør ikke noget. Den har så en dør der. Ikke der. Det er udmærket. Der må den faktisk gerne have en dør. Jeg skal se. 1, 2, 3, 4. Og der glemte jeg at lave det der. Super. Der glemte jeg så at... pis. 5, 2, 3, 4. Godt. Der glemte jeg at lave det med planning, men det kunne jeg gøre. Det gør jeg næste gang, så. Det er bare lige fordi, vi lige skulle lave et lille hurtigt område. Det er det første område. Det er her, hvor min byggemænd primært holder til. Bum. Så hvad med, at vi bare lige hurtigt laver det? Det er også der, hvor vores generatorer og sådan noget derinde. Det laver vi lige. Så de, hvis vi nu kommer til at placere bygningen, for eksempel mursten og sådan noget, ind over lyset, så fjerner de dem selv. No problem. Men jeg forsøgte at undgå det, fordi jeg gider ikke have det her lys til at ligge. Udmærket. Så nu når det er lavet, og ser pænt ud, og whatever, så laver vi lige den der generator. Den der generator, den er fucking huge. I'm sorry, men det er den. Fordi at den er, se, den fylder hele det her rum. For at det ikke skal være løgn, så ved jeg ikke, om vi kan placere capacitors. Det kan vi sgu ikke. Så generatoren, den er lige nødt til at være herude. Det er vores generatorrum, det her. Jeg ved, I kan ikke se det, men jeg har tungen stikket ned i munden endnu, fordi at det er sådan, du ved, hehe-agtigt, lol-ish. Så, det er det, vores generator. Lol-smiley-face. Og så kan vi lige placere denne her, det er nemlig vores vandpumpestation. Den kan vi bare lige placere i det her rum, det er vores pumperum. Og det her, det bliver så vores lager. Åbenbart, det var meningen, det her, det skulle være lageret, men who cares? Så lad os lige få dem til at placere. Nu kommer alle vores... vi har fuld kontrol over lortet. De her capacitors, det er jo lys. De her capacitors, dem har vi selvfølgelig også fuld kontrol over. Nu kan finde en, der ikke er placeret ind i et lys. Den der. Vi kan tænde og slukke dem, som det er. Og det er sådan nogle små ekstra batterier. Det holder strøm for os, det er det ene. Det er det hele. Men de er fucking dyre. Men sådan er det. Vi får rigtig meget strøm mod den her generator. Vi behøver ikke få en ny lige for tiden. Så vi kører bare den her direkte herud. Og så kører vi den her direkte herud. Yes. Det er det for at få det til at se godt ud. Kun for at få det til at se godt ud. Så sorry about that. Men jeg kan godt lide det sådan struktureret. Så vi kører kabel rundt i alle rum. Det behøver du slet ikke. Men det gør jeg, fordi at jeg ubegrænset penge og kan. Og fordi jeg synes, det ser pænt ud, når du kigger på det foran. Men det er bare min holdning. Og hvis det ikke er jeres, fair nok. Det du så kan gøre, nu venter vi lige til de har gjort det. Der er rigtig meget der, fordi har de fået alle deliveries, de har. Det er godt. Super. Se, de følger stien her, de følger herned. De går ikke over det her, så vidt muligt. Nogle gange gør det, fordi der er paving stone her, men sådan er det.
Så minder de på, at de har installeret al vores lyd. Vi har også 50 byggefolk eller sådan noget. Så det, men desto færre byggefolk til det her, du har, desto bedre er det. Desto hurtigere går det med sådan nogle ledninger og sådan noget, men desto langsommere går det, når du skal bygge en bygning. Det er sådan lidt mærkeligt. Nu har vi har i hvert fald en vandpumpestation på strøm nu. Det her rum her, det mangler lige for strøm. Vi skal lige have placeret den der electric cable. Det er ham, der er i gang med, tror jeg. Godt, så får vi også strøm hertil. Og så kan vi altså faktisk godt begynde at lave gulv herinde. Jeg synes, det er pænt, hvis vi har noget gulv herinde. Så jeg plejer at placere metalgulv herinde. Sjovt nok. Bum. Og så det herinde, det bliver så sådan noget... bare sådan nogle betonfliser, fordi jeg kan. Og så det herinde, det skal så være trægulv, fordi det er et kontor. Så vi har sådan de her principielle ting. Super. Standard. Så det er vores strøm og pumper og sådan noget. Det er vores folk, de holder til. Så flytter vi vores lager. Jeg ved godt, vi havde vores elskelige lager et eller andet sted herovre. Ja. Storage. Bum. Det flytter vi. Herind. Ja. Super. Og så vil vores byggefolk også så vidt muligt holde til dagen, hvis de kan. Udover dem, så skal vi lige have vores deliveries og garbage og sådan noget. Det skal være her. Sådan, godt og vel. Og så det her, når det bliver så vores kontorafdeling og sådan noget. Så lad os lige lave endnu en dør på det her. Her, til vores kontorafdeling. Super. Den skal også have nogle fliser ind. Nu når vi har det, så... yes, det skal bare lige tjekke. Super. Så laver vi lige en noget blå her. Der kan vi lige lave vores planning her. Fordi det vil være effektivt her, så vi kan måle ud, hvor store vi vil have vores kontor og sådan noget. Jeg vil kun have 4 kontorer her. Ikke ret mange. Og så et personale lokale ish. Så vi laver 4 kontorer her måske. Vi starter lige med at lave en væg. Og så måler vi 4 kontorer ud. 1, 2, 3, 4. Jeg kan lige have min kontor 4x4. 1, 2, 3, 4. Bum. 1, 2, 3, 4. Bum. 2, 3, 4. Bum. Så har vi sådan en lille ekstra lokale her. Det kan vi ikke rigtig stille noget op med, udover bare at blokke det af, så vidt muligt. Vi blokker det af her. Så kan vi måske have et ekstra kontor her. Bum. Så kører vi bare en dør ind igennem her. Sådan der. Og så vores personalerum, det kan så være, I don't know. Her, maybe. Yes, her. Super. Så det er vores personalerum, der er her. Og så alt det andet. Så skal vi også køre ned ind her, fordi det er vores, what you should call it. Deliveries, det er her. Garbage, det er her. Og exports. Det der, hvor hvis vi nu har nogle ting, for eksempel vores fanger, der laver de der plakater og sådan noget, som folk de skal bruge ud fra fængslet, så skal det jo placeres et sted, hvor det skal eksporteres. Og det skal placeres i et rum, der hedder exports. Og exports skal ikke være særlig stort, så exports kan jeg i teorien bare lave her. Måden jeg plejer at gøre det på, det er at, skal jeg se sådan her. Det er at jeg plejer at lave de her rum, laver jeg gulv, og så laver jeg dørene herinde. Dørene, det er sådan set kun til exports og sådan noget. Men det er lige meget, fordi det vil være det samme lokale, og det hele skal ud gennem den der dør. Så fuck it. Så jeg starter med at placere de her vægge, whatnot. Som sagt, det gør jeg lige med menuen pauset for en god ordens skyld. Og så får vi også alle de ting. Det er sjovt at se, at vi får alle vores deliveries materialer sådan noget til, når vi er færdige. Sådan der. Og så en dør, og en dør, og en dør, og en dør. Dør, dør, og en dør. Og når det så er gjort, så får vi også deliveries nu. Yes. Nice, nice. De kommer normalt ikke ind i gangen, men det er bare sådan, du ved, flere der spiller ind, så bliver der lige hentet noget der, og yes. Hulter til bulter. Så vi har det her. Det ser godt ud. Vi venter lige på, at alle rummene er lavet og sådan noget. Får der ikke noget strøm der? Det er fandme i orden. Det er fandme ikke i orden. Så. Laver vi lige den. Udmærket. Det ser allerede fint ud.
Det her, det skal vi ikke, det for det meste bare trægulv, fordi det er jo vores, hvad hedder det, vores kontorafdeling. Det her til gengæld, det kunne jeg godt tænke mig sådan noget, turmeric floor eller sådan noget. Ikke rigtig ligesom herinde, så vi laver bare det her fine gulv. Så vidt muligt vi kan. Okay. Det er det for at se pænt ud. I kan lave guld i døråbningerne. Det ser altid lidt pænere ud. Nu prøver jeg lige at finde den der. Nej, det var ikke den, vi skulle bruge. Det var det der metalgulv, ikke? Jo, det der metalske gulv. Sådan der. Så nu ser det hele så dejligt nice og pænt ud, ikke? Så det ser ikke default ud. Jeg hader det der default der som regel. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5 kontor. Så vi laver et kontor gangen. Så vi starter med det designeret kontor. Bare et kontor. Office. Og det skal være Warden's Office. Warden's Office, det skal være det første tilgængelige. Altid. Det første tilgængelige. Og Office Desk. Altid vigtigt. Det er så bordene her. Vi lige skal bare placere dem alle sammen, I ved, ikke? Jeg vil gerne her. Og så skal vi have sådan noget, der hedder et filing kabinet til vores filmapper og sådan noget. Og så en stol. Faktisk det, vi har brug for. Sådan i den store helhed. Der er et eller andet, vi mangler her. Kun en chair. Super. Udmærket. Grunden til, at vi kun laver et kontor ad gangen, det er, fordi så kan vi selv bestemme, hvor at vores... normalt så tager de deres, det nærmeste ledige kontor. Men se, nu er der kun et kontor at vælge imellem. Så det bliver Warden's Office. Nu laver vi... så sørger vi lige for, før vi gør noget, at vi lige unlocker alle de her ting her. Det gør vi. Når jeg skal unlock ting, så går jeg op i den, der hedder bureaucracy, og så trykker jeg på den, og så trykker jeg bare på det, der skal unlock. Hvis I er uendelig penge, så bare tryk på det hele. Og så unlocker den det. Det tager lige noget tid, men så kan I jo bygge i mellemtiden. Det kan I kun gøre, når jeg har fået jer en warden. Så det vi lige gør nu, det er, at vi lige bygger eventuelle ting i mellemtiden. Vi bygger lige det her, for eksempel. Det er vores, vores personallokale. Det er sådan her rummet. Og så vælger vi, vi skal have sådan en drikkeautomat. Laver vi lige et par stykker. To, et par sofaer og et par bløde stole. Og måske et bord. Ude med den. Det er ikke pænt. Et tv måske. Yes. Og helt klart en radio. Den, altså det der med en radio, det skal man bare bruge. Super. Så vores staffrum er der. Og det ser fint ud. Det ser fint ud, det hele. Vi har alle vores alle ting, der skal laves. Nu mangler vi det herude. Derude, det skal bare designeres, det er det eneste. Der skal ikke laves en skid derude, udover vi lige designerer alt. Vi fjerner lige alt det her. Og så siger vi, at deliveries, det er det store rum her. Og så siger vi, at garbage, det er... Ja, det kan vi vel godt sige, det. Nå, det kan vi vel godt sige, det der rum. De der var aldrig kommet særlig meget skrald. Og så export, det placerer vi bare i det første tilgængelige rum, vi ser til den. Bum. Så har vi garbage, deliveries og exports. Det er så dejligt nydeligt. Og det hele ser så fint og pænt ud nu. Tjek jo, om den har unlocket noget. Accountant. Så designerer vi lige et kontor mere. Og jeg synes, min accountant skal sidde derovre i det der kontor over hjørnet. Så vi laver bare lige det til accountant kontor. Fint. Sådan, vedkommende er med de andre. Vi er i gang her, og så vi kan lige så godt sige, at det er jo det næste kontor, der skal være herinde. Så vi laver lige office. Bum. Og yes. Og så venter vi på, at det kan lade sig gøre. Vi kan lige flytte noget el og sådan noget derovre, mens det eneste, man skal gøre, det er bare lige at lave... jeg kan godt lide, hvis det sådan kører ud i vejen, forstår jeg, hvad jeg mener. Sådan quite literally. Og det er på den der side, okay. Så vi laver lige de her ting her ud til vejen. Sådan der. Bum bum. Så det kører derud til. Det er fint. Udmærket. Og så i mellemtiden så får vi unlocket de der ting. Jeg tror den er unlocket nu. Ja, det er den. Bum bum.
så har vi de andre her. De andre kontorer er ligegyldige for mig, så vi vi laver bare de to andre kontorer med det samme. Og så lad os se, hvad er det næste i rækken? Det næste i rækken, det er... Er det security? Det er fint. Og nu når vi har en formand, så kan vi ansætte... når man har sådan en formand der, så kan man lave noget mere. Fordi at så unlocker han nogle andre ting, man kan få ham til at unlock separat. Og det er sådan noget som det her. Det er vigtigt, at vi unlocker det her. Finance kan også lave nogle ting her engang. Det er det ikke så vigtigt. Finance er... Land expansion er, men resten er ligegyldigt, når at du kører uendelig penge. Micromanagement og sådan noget, skal man også sige. Men present labor og sådan noget er ret vigtigt. Så er det security. Det kan vi lige... Grunden til den sætter en udopstand, det er fordi, han ikke har noget kontor endnu. Det kan vi lige... vi kan lige sætte ham endnu et eller andet sted. En chief. Han tager det der kontor. Og så er det jo faktisk det. Vi kan lige lave 5 vagter eller noget andet. Som der bare lige er til at starte med. De vil så høre til herinde. Indtil vi har et andet sted, hvor de kan være. Så det her, det er vores fængsel til start med. Det er det vores managementområde, det her, hvor det hele bliver styret fra. Og så kan vi ellers bare gå i gang med at lave selve fængslet. Nu har vi det her for eksempel, ikke? Nu kører vi lige det her ud i vejen. Nu skal vi se, hvad det ligger herude, ikke? Det vil jeg gerne have. Det her, det skal sådan køre derude. Så vi kan. Fordi det er realistisk, at det kører ud i vejen. Bum bum. Super. Og det er for, at det bliver nemmere for os at bare putte det ind i fængslet og sådan noget. Så nu kører det bare ud af vejen. Jeg kan godt lige bare køre mit vand og el og sådan noget derude, hvor der er veje. Fordi så ved jeg præcis, hvor det er henne. Den der bil, den kører ikke rigtig nogen sted. Så. Okay. Perfekt. Det er godt. Udmærket. Så nu kan vi så, nu når vi også har det herude i vejen, nu vender vi lige til de er færdige med at bygge det. Nu kan jeg lige se derude, at de har lavet noget mere her. Vi skal lige ansætte vores, hvad var det for en? Det var vores lawyer. You require legal. Ja. Har vi ikke unlocket det nu? Nej. Vi er ved at unlock, hvad han vil lave lige nu? Han er ved at unlock legal lige nu. Okay. Han har fandme meget at lave. Det er godt. Og det er det så alle de der ekstra ting, som der ikke rigtig kan være andre steder, de kommer derind. Nu når vi har lavet dem, så lad os, lige få råd på det her. Yes. That works. Så nu får vi, nu får vi el herind at være. Det er godt. Der er lidt skud derind af den grund. Det der, det er ikke særlig pænt, at det er så beskidt og sådan noget derinde, men sådan er det. I kan se, at han går straks hurtigere, når han kommer ind på de der fortog og sådan noget, så... Det er vigtigt, at vi har steder overalt, hvor folk de kan gå. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg lige vil køre fængslet, altså hvordan jeg vil bygge det herinde. Men det er noget, vi lige finder ud af, når det er. Det gør vi i næste episode. Nu skal vi lige have det her til at fungere først. Perfekt. Har vi det hele til at fungere? Yes, det har vi vel. Så vi har alt det her, vi kan lige se, hvor langt han er med at lave det. Jo, vi har også legal. Han får så det sidste kontor, ledigt. Nu mangler vi kun vores pædagog, eller vores psykolog. Han skal så have et kontor inde i fængslet. Men vi har faktisk hele vores kontorafdelinger, det her, i orden. Det gik ret stærkt. Og vi bruger næsten ingen storm på lottet. Det er godt. Perfekt. Nu sidder vi lige og venter lidt her, for at vi kan få det her ting unlocket. Så det jeg vil lave nu, det er, at jeg vil tænke nogle planer frem til, hvordan jeg vil strukturere det her, og så vil jeg vende tilbage til her. Og så ses vi altså næste gang. Tusind tak, fordi I smed på episode 2. Og like, comment og subscribe, selvfølgelig for episode 3. Vi ses, folkens. Hej hej.